Ukraine kan se frem til at modtage 500.000 doser af vacciner imod covid-19 fra Danmark. Det bekræfter Udenrigsministeriet og Sundhedsministeriet over for Ritzau. Sundhedsministeriet oplyser, at der er tale om doser af vaccinen fra AstraZeneca. Vaccinen er taget ud af det danske vaccinationsprogram. Ukraine er en tæt samarbejdspartner for Danmark og et helt afgørende land i vores nærområde. Vi har et godt og tæt forhold, og jeg har selv besøgt landet som udenrigsminister, siger udenrigsminister Jeppe Kofod S. Ifølge nyhedsbyrået Reuters har den ukrainske præsident og statsminister Mette Frederiksen S. talt sammen om donationen. Ukraine har været langsom til at vaccinere sin befolkning i forhold til andre europæiske lande, der bor 48 millioner mennesker i Ukraine. Indtil videre er under 0,5% af befolkningen fuldt vaccineret ifølge Johns Hopkins University. I Danmark er det næsten 25%, der har indtil videre været 2,2 millioner tilfælde af smitte og 53.683 dødsfald som følge af covid-19 i Ukraine. Derfor er det også glædeligt, at vi nu har mulighed for at hjælpe Ukraine med adgang til vacciner på et tidspunkt, hvor Ukraine har hårdt brug for dem i deres egen vaccineudrulning, siger Jeppe Kofod. Danmark vil donere mindst 3 millioner doser af coronavacciner inden udgangen af 2021. Danmark har allerede doneret vacciner til Kenya, som står til at modtage 358.000 vacciner, og delstaten Slesvig-Holsten, som for lidt under 60.000. Sundhedsministeriet oplyser, at donationerne vil tage hensyn til det danske behov. Det gælder eksempelvis en tilvalgsordning, hvor man har mulighed for at få vaccinerne fra AstraZeneca og Johnson & Johnson, som er pillet ud af det generelle vaccinationsprogram, men samtidig er det vigtigt, at Danmark ikke opbygger unødvendige lagre af vaccinedoser, eller at vaccinerne udløber og bliver ubrugelige. Udenrigsministeriet oplyser også, at Danmark kigger på flere lande, der kan modtage vacciner, Ritzau.